Så er vi her i Beitostølen, 4 timers kørsel fra Oslobåden, og her er simpelthen alt inden for en radius af 1 kilometer. Der er skilift, der er masser af aktiviteter, og der er masser af hotelværelser og lejligheder, og så er der 2 supermarkeder, et mini-supermarked og et Spar-supermarked, som svarer til det, vi har i Danmark. John, Annette og dig, I har i mange år, der har I knoklet på. I startede for mange år siden med at lave juleudstilling i Tivoli, og så har I efterhånden udvidet det og har Nisseland i Mørkøv. Og nu er I så startet her i Norge med trolde og nisse. Hvorfor det? Det er fordi, vi gennem 25-30 år har været turister i Norge selv, og specielt i det område her, hvor vi befinder os nu ved foden af Jotunheim, men det har vi synes har været attraktivt for os. Meget smukt, fantastisk landskab heroppe, og nogle dejlige mennesker. Og så synes vi, at der manglede et sted, hvor man kunne se trolde, fordi alle snakker jo om trolde i Norge, men der var ikke rigtig nogen steder, man kunne se det. Og det måtte vi jo gøre noget ved. Og så begyndte I hjemme i Mørkøv at lave små trolde. I lavede først nogle kæmpe store, som I fik herop, og som de blev meget imponeret af. Ja, først lavede vi nogle figurer, Odin og Thor, som kom op og stod i skiterrænet, som var 3-3,5 meter høje. Og det synes de var altid at sige det. Og så begyndte vi at lave de mekaniske trolde til Troldenes Kongerige, som vi kalder det her på Beitostølen. Men hvad er det for Beitostølen? Hvad er det for et sted? Man kommer til et skilt, et lille bitte beskidt skilt, og så sker der en masse ting. Ja, det er jo det, at man i gamle tider kaldte det for en støle. Det vil sige, det var et sted, hvor bønderne tog deres kvæg op om sommeren og græssede, og så malkede de køerne heroppe og lavede ost og forskellige ting og sager ud af det. Og så har det så udviklet sig til lidt af et skisportsted, og det er der en familie, der ligesom har sørget for heroppe, og det er Hovi-familien. Og stamfaren ligesom til den familie, det er Steiner Hovi, som startede heroppe for mange år siden, jeg tror det var en gang i starten af 60'erne, med at sætte et skilt op i bakken, hvor der stod skiundervisning. Og så kom folk herop, og han lærte dem lidt om at stå på ski, og så var der nogle af dem, der frøs, og så tænkte han på, jamen det kunne jo godt være, at jeg skulle prøve at skaffe lidt godt tøj til dem. Og så fik han en agentur på noget skitøj, og så fik han en skibutik herop, og så udviklede det sig stille og roligt. Og han er en meget fornuftig mand, som ikke har brugt sine penge på store biler og lystjagter, men tværtimod investeret hver eneste krone, han ligesom har fået ind, på at udbygge hele stedet herop, som til den destination, det nu er i dag. Så han har tjent en krone, eller fået en krone ind, brugt 25 øre på sig selv og familien, og resten har han investeret? Ja, måske 10 øre på sig selv, og så resten på investeringen. Ej, jeg kender ikke forholdet. Nej. Men i hvert fald har han gjort utrolig meget for at gøre Beitostølen til et turiststed. Og han var også en af de første i Norge, der ligesom indså, at jamen, skiturisme alene gør det ikke. Så han begyndte at holde det her hotel, vi befinder os i nu, som hedder Beitostølen Højfjeldshotel. Det begyndte han at holde åbent hele året, og folk rystede på hovedet og sagde, jamen han er ikke rigtig klog. Men det viste sig at være den helt rigtige strategi. Og når det var en god strategi, så er det fordi, der er 4 årstider her, og man kommer op og oplever noget på alle 4 årstider. Ja, det er korrekt. De har jo et slogan herop, som de kalder for 4 fængende årstider. Og der er virkelig så smukt herop på alle årstider, så det er fuldstændig korrekt. Og det har slået godt an, så de har kunder her hele året rundt, og ikke kun til skiturister. Og så er det ikke bare familien Hovi, der gør en masse ting. Det gør hver enkelt popejer, restauratører, supermarked. Alle gør noget for at trække turisterne til. Man har simpelthen en snor, og man trækker i alle sammen. Ja, man trækker på samme hammel herop. Alle arbejder sammen for at skabe et suverænt godt sted i Norge. Og alle er meget service-minded, og vi har oplevet en helt fantastisk ånd heroppe, at når man kommer med et forslag, så går alle ind på det, og så trækker vi afsted alle sammen. Og når så først kunderne er kommet op, så kan vi godt begynde at konkurrere lidt om, hvor de skal gå hen og bruge pengene. John, fortæl, hvad det er for forretninger, man ser, fordi man skal ikke køre alt for stærkt. Det må man i øvrigt heller ikke, men man skal ikke køre for stærkt, for så lige pludselig er man ude af byen igen.
Jamen det er korrekt. Beitostølen er jo et lille sted, men allerede når man passerer byskiltet Beitostølen, så er man jo nede på 50 km i timen. Og det første man lægger mærke til, det er et stort skilt på højre hånd, hvor der står Helsesportscenter. Og det er et sted, der er lavet af en enkelt person, som har fået en, opfundet en måde at revalidere handicappede mennesker på, og det har han haft rigtig stor succes med. Han kører nogle specielle programmer, som jeg ikke kan komme nærmere ind på, for jeg kender det ikke så meget. Men det er i hvert fald en stor succes. Han er lige udvidet hernede til dobbelt kapacitet. Hvis vi fortsætter op på venstre side af vejen her, så når vi op til turistinformationen, som er bemandet dagligt, og hvor man kan få alle informationer om både sommer og vinter, om man efterspørger langrensture, eller man efterspørger fjeldture om sommeren. De har virkelig kompetente medarbejdere siddende derop, som fortæller om tingene. Hvad service kan man få her på informationskontoret? Det er vel det allermeste. Her hjælper vi vel til både hyttefolk, ferierende, korttidsferierende og fastboende med alle mulige, alt var fra et håndværkerhjælp til turguiding. Hele året er der mange aktiviteter, fordi I har 4 årstider, hvor der sker noget hele tiden. Ja, det gør det. Hele året. 4 årstider. Vi har vinter, vi har vår, forår, som det heter på dansk. Vi har sommer med fjellene, selvfølgelig. Og vi har høsten, som er utrolig fargerik og flott heroppe. Og hvad så når vinteren er overstået? Er det så slut med sne her? Ja, i slutten af april, begyndelsen af maj, så viker sneen. Ja. Men da likevel det går hele maj igennem, så kan vi have snefald. Før våren kommer i juni måned, før det begynder at blive grønt. Men der er noget med, at man kan køre 15 minutter, og så højere op, så er der sne også. Ja, der har vi Valdresflyet. Fantastisk skiområde, hvor vi har godt skiføre til midt ute i juni måned. Der er en rute her i området, hvor det er, at der er omkring 40.000 mennesker, der vandrer hver eneste år. Ja, det er det. Det er den berømte Besseggen, som er beskrevet i teaterstykket Peer Gynt av Henrik Ibsen, hvor Peer Gynt, den eventyrskikkelsen, red på en reinstyr over den berømte eggen, som ligger kun en halvtime herfra. Hvad kan man opleve det? Nej, man må gå. Hvad kan man opleve? Ikke noget? Nej, ikke noget andet end at man skal ut og gå. Altså, det er en lang tur, og det er en hard tur, hvis man ikke er trænet til det. Og det aller fleste da, de tar båt fra utgangspunktet Gjendesheim ind til Memrebu, og så begynner de at gå den 18 kilometer lange strekningen, som tilsammen har en høydeforskjell på 1000 meter. Så det er mye klatring. Så er der noget med, at når sneen er væk her fra Beitostølen, så bliver der åbnet en port, og så kører der biler, millioner af biler igennem. Ja, vi har jo vejen, som går igennem her. Riksvei, det vil sige, det er ikke riksvei længere, det er fylkesvei 51. Den stopper på vinterhalvåret kun 3 kilometer længere nord her. Og når den åbner midt i april, så kommer alle turistene og kjører igennem, for da er det jo ganske fascinerende at køre denne vejen, for da har man 3-4-5 meter høje brøytekanter på begge sider af vejen. Så det er en turistattraktion i sig selv. Og der kan man ikke køre nu på grund af sne? Nej, den er stengt. Hvad kan man ellers opleve her med en familie med 2 små børne? Hvad kan de opleve? Vi har jo veldig flotte bakker for barnefamilier heroppe, og det er vel derfor vi er veldig glad for at tage imod mange danskere heroppe, fordi at det er snille, hvad vi kalder snille bakker. Vi har også et alpincenter på den andre siden af dalen for de mere viderekommende, hvor vi har både røde og sorte nedfarter, som skal være de steileste. Da. Ellers så er det kjelkebakker for barn. Vi har et stort, flott jorde rett foran eller bak oss her, hvor det er små løyper, små humper, mye som er laget i terrenget for at mindre barn skal ha det moro, hvor de også kan hake med kjelker eller kjøre på ski. Men er det kun med at stå på ski og kjelke, man kan opleve her, eller er der noen andre ting, man kan opleve, noen museer? Ja, vi har
første jeg vil nævne er vel den fantastiske lille kirken. Vi har et økumenisk kapell hernede, som er blevet veldig berømt på grund af sine glasmalerier. Det ligger til Helsesportcentret, som vel er verdensberømt blandt handicap-idrettsutøvere. Og det er kun et par kilometer længere syd her. Og i forbindelse med Helsesportcentret så har de også to store basseng, som de åbner for publikum 3 dage i uken og i vinterferien hver dag. Og på Radisson hotellet, som vi har lidt længere op her, så har vi også et stort badebasseng og også et lite barnebasseng. Der har vi også kunstutstilling. Vi har et stort galleri, kunstgalleri deroppe med både billedkunst og med ja, forskellig. Og ja, ellers så har vi jo et veldig fin skiskole heroppe, som har fått diverse premier for å være meget dyktige, og de har veldig mange tilbud på vinteren. Og så har vi beite- og høsketurs da med hundesleder som tar oss inn i fjellene.